Velkommen til træning. Jeg hedder Anne-Katrine Skifter. Jeg er uddannet fysioterapeut og har gennem flere år trænet personer med osteoporose. Formålet med disse træningsprogrammer er, at du skal opnå bedre balance og koordination, større styrke i dit muskelkorset samt ben- og bækkenmuskler. Jeg vil anbefale dig at udføre et program om dagen og kombinere det med en daglig gåtur. Men du må inderligt gerne lave flere programmer dagligt. Alle 3 træninger starter med en let opvarmning for at forberede kroppen på aktivitet, og så følger selve programmet. Start med at stille dig med fødderne i hoftebreddes afstand. Så trækker du vejret dybt ind og rækker armene op over hovedet, og puster ud og sænker dem til vandret. Så trækker du vejret ind og laver en sidebøjning. Pust ud op igen. Træk vejret ind over til den anden side, og pust ud op. Hele vejen op igen og træk vejret ind. Hænderne om bag nakken og stræk albuerne tilbage, mens du puster ud. Så krammer du dig selv og trækker vejret ind. Pust ud og åbne. Træk vejret ind op igen. Og pust ud til armene ned langs siden. Så sætter vi fødderne lidt længere ud. Viserne bliver lidt længere, men fødderne står stadigvæk som 10 minutter i 2. Så herfra løfter du op på tær og ned igen. Det udfordrer balancen en lille smule mere. Husk, du har stolen. Løft op. Og hold den her rethed i ryggen, hvor du føler, du har en bog på hovedet. At navlen suger ind. Bækkenbunden spænder. Skulderbladene lidt tilbage. Så flot en holdning som overhovedet muligt. Godt. Så du lægger højre hånd på venstre knæ. Bytter over og tager den modsat. Så løfte knæ og hånd på. Og løfte knæ og hånd på. Prøv at lade være med, når nu du laver den her, at komme til at falde sammen i ryggen. Specielt når du skal løfte knæet. Det er ikke sådan en høne, vi sidder og laver her. Men prøv bare at holde ryggen ret og klap på det modsatte knæ. Op og klap. Op og klap. Nu bliver du lidt mere udfordret. Du har altså kun dine fødder at stå på, og ikke hele bagdelen at sidde på. Op og klap. Her er det så rart, man kan jo kigge efter, om man gør det rigtigt. Hvis du kommer til at klappe samme sides arm og samme sides ben, så er det ikke helt rigtigt. Så må du forfra igen. Og vi tager lige den sidste. Vi træner mavemusklerne med forskellige øvelser for at få fat i de skrå og de lige og den tværgående mavemuskel. Vi starter den første øvelse med at skulle varme ryggen op. Vi laver et lille vip med bækkenet. Jeg flytter lige min ene arm, så du kan se min lændryg. Lige nu, som jeg ligger, har jeg et lille svej bag min lændryg. Hvis jeg spænder på mine mavemuskler her fortil, så kan jeg vippe bækkenet bagud og presse lænden ned i jorden. Så slipper du mavemusklerne, og så vipper vi frem til det her lille lændesvej igen. Spænd på mavemusklerne og vip tilbage og frem igen. Vi prøver lige nogle gange, så du får fornemmelsen af det her bækkenvip.